Live fra Bremen tager der nu eksklusivt med om bag kameraerne for at møde showets hemmelige stjerner. Her er Bjarne Sennels. Han er 39 år og arbejder til daglig som Julie Sangenbergs stemme. Den her stemme, den har jo været et kæmpe handicap. Indtil jeg mødte Julie Sangenberg. Altså, hun havde netop fået rollen som i Klatresøsen. Og hendes stemme, den var simpelthen helt forkert. Så jeg talte for hende. Og der klikkede vi altså. Det er en ære og et privilegie at stå her. Velkommen. Velkommen til kulturens højborg. Velkommen til Live fra Bremen. Julie Sangenberg har ofte tilskrevet sin succes til Bjarke Sennels, som hun anser for sin bedste ven og kollega. Hov, der kommer hun. Hej Julie. Hej ven. Fedt. Hej søde. Hej, godt at se dig. Hej. Den her mand er Gud. Han er skyld i al min succes. Ej, lad være. Skal vi smutte? Ja. Er du klar til aftenens show? Mm. Se med næste gang, hvor vi får besøg af alle de kendte, der lader, som om de bliver spillet af Andreas Bo.